Jo, hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I sidder nok og tænker, Jax, den er ikke i 4K den her. Lyden er lort. Hvad foregår der? Hvad foregår der? Jo, det skal jeg fortælle jer. Lige nu er jeg i gang med min eksamen. Vi tager lige en hurtig update af, hvad der sker, og hvorfor jeg ikke har, hvorfor jeg uploader, faktisk lidt mere, end jeg gør normalt, men det er der også en god grund til. Hvorfor der jeg uploader lidt mere, end jeg gør normalt? Hvorfor jeg måske ikke kommer til lige så meget i fremtiden? Hvorfor jeg kommer til at, hvorfor jeg streamer så meget? Hvorfor jeg streamer mere i fremtiden? Det vil jeg lige hurtigt forklare den her video, så folk ligesom har en idé om, hvad der sker. Jeg har jo eksamener lige nu. Så derfor vil det sige, at jeg ikke sidder nede i 3-4 timer ad gangen, og så sidder og livestream. Hvad er der godt nok dårligt lys herinde? Det gør det snart. Der er ikke så god mulighed bare for at sætte sig ned, og så, og så sidde og livestream 3-4 timer lige ud. Så derfor har jeg lavet nogle flere videoer i den periode, og prøvet at lave nogle flere idéer, og hvad jeg lige har haft energien til, fordi nu har jeg ikke været i skole nogle dage, og så har jeg ligesom stået tidligt op, og så kunne optage nogle videoer, og så gå i gang med lidt eksamen derefter, og så videre, så videre, så videre. Så jeg har ikke streamet så meget, hvilket jeg egentlig godt gad, men det har jeg ikke lige haft mulighed for. Det synes mine forældre, jeg ikke lige skulle, for jeg skulle læse op på tingene. Jeg har noget fysik kemi, jeg skal lave, men det får jeg lige lavet efter jeg optager den her, og så redigerer jeg den her efter. Men jeg vil bare lige hurtigt forklare jer, hvad der sker, og hvad der kommer til at ske og så videre, fordi jeg har nogle planer, og grund til, at jeg sidder på mit gamle kamera, som I kan se, så har jeg normalt, jeg bruger det her normalt som webcam, ikke også? Det bruger jeg normalt som webcam, men det gør jeg ikke lige nu, fordi jeg har ikke noget kamera mere. Og det er fordi af mit, det ved man godt derovre, mit A6300, det jeg var ude at køre bil, og så lagde jeg det om på om på bilen, og så kørte jeg, og så har jeg mistet det. Sejk! Jeg har solgt det, fordi det gør man normalt, hvis man ikke gider have kamera med. Jeg ved ikke, hvorfor man bare lige sådan vælger at smide det om på taget, eller tage det i en sø eller et eller andet. Jeg valgte at sælge det, og så tænkte jeg, Jax, hvorfor sælger du det? Det er fucking godt kamera, hvad fanden sker der? Jo, det var fordi, jeg savnede en flipskærm. Og det er der for eksempel det her kamera, men der er ikke noget mic input. Så derfor valgte jeg at finde et lidt bedre kamera, synes jeg selv. Så jeg har valgt at investere i et Panasonic G80. Det har en lidt mindre sensor, så det er ikke lige så godt til low light. Autofokus er heller ikke lige så godt som i de her kameraer her. Men det har en flipskærm, og det har et mic input. Og så er jeg forelsket. Plus det går op til 4K. 30 fps mener jeg, så det er også voldt lækkert. Så der kommer stadig 4K videoer, rolig nu guys. Jeg skal ligesom prøve at sætte en vis standard her på kanalen, ikke også? Udover at man ligesom sidder og sviner små børn til og sådan noget, og sviner mig selv til og sådan noget. Der skal være en standard, og det er så der er ved kvaliteten ved 4K. Så det er sådan der. Men i hvert fald, der var nogle små problemer med min Sony-kamera. For eksempel, jeg har optog en gaming video i CSGO. Det optog jeg. Og så jeg har ikke fået den redigeret nu, for jeg har simpelthen ikke haft lysten til at redigere den, fordi 4 minutter af den er fokuseret. 16 minutter af den, det er ikke fokuseret. Så jeg står lidt og vælger, om jeg skal kassette den, eller hvad jeg skal. Jeg skal nok ligesom have den udgivet på et eller andet tidspunkt, men det er bare lidt træls, og man får fandme lyst til at... Det er mest godt nok lysten til at sidde og redigere i den, og så videre. Så derfor har jeg så valgt at smide penge efter det der kamera. Jeg ved godt, man kan smide en ekstra monitor til, og så videre, men det er bare ikke lige så godt til, når man skal vlogge. Samt at nu skal jeg også lige fortælle jer, at jeg ikke kun købt kameraet, fordi der skal ligesom også en lens til. Hvis man skal have sådan en lens til sådan et kamera her, sådan et, jeg tror det er 10-18mm, så man får virkelig meget med, ikke også? Det kan man jo købe, og det koster lige omkring 5.000. Jeg tror, man kan få det til 4.500, hvis du er heldig inde på eBay. Men jeg tror, det koster lige omkring 5-6.000. Og jeg har også købt en ny kamera inde på eBay. Men jeg har købt et 17-14mm objektiv til mit Panasonic, så det vil sige, at det har mere... Jeg ved så ikke, om det har så meget mere... wide angle i forhold til det der Sony, f.eks. Fute han optager med sådan en hvidvinkel. Men sensoren der i, den er ikke lige så stor. Så jeg ved ikke helt. Det får jeg videre, det finder jeg ved. Jeg har bestilt det. Det kommer en gang her i den næste uge. Måske jeg er heldig, kommer der allerede den her uge. Det tror jeg ikke, det gør. Det kommer i næste uge, tror jeg. Men i hvert fald, jeg har også nogle ting, jeg lige skal fortælle jer. Og det er, at det er ikke confirmed det hele, men noget af det der. Jeg tager til København. Jeg skal bestille nogle billetter i aften, regner med min bror. Jeg tager til København den 21. om morgenen. Tager jeg til København, fordi der bliver lanceret den nye OnePlus. Jeg har 3'eren, og jeg vil godt have 5'eren, som der blev udgivet her om lidt. Så den udkommer den officielt den 20. Men 3-butikken holder sådan et launch event på strøget over i København. De holder et launch event den 21. Og der vil mig og min bror sidde. Vi køber nogle klapstol et eller andet sted på strøget. Gerne skriv ned i kommentarfeltet, hvor man kan det hen. Så har vi ligesom det, var det rent. Så vi køber nogle klapstol, lige crack nogle cold one open with the boy beside us. Og så sidder vi der på strøget og så venter, fordi vi har set før, mange år før, eller i hvert fald sidste år for eksempel, der var i hvert fald lang kø i de andre byer. Nu ved jeg ikke, om det er lige så hypet i Danmark, men jeg har lidt på fornemmelse, at det bliver det måske en lille smule, så men i hvert fald der er jeg til at finde. Så hvis man godt forhænder at have et billede, hvis man godt forhænder med at chill med os, ved at give os noget mad, vi kommer nok til at blive sultne der i køen eller et eller andet. Så kommer vi til at sidde der i køen, og så bare vente, og så bare have det fucking hyggeligt. Så der kan jeg også selv tage en stol med, og så bare sidde og vente på, og så bare sidde og snakke med os. Hvis I ikke skal have mobilen, det er helt lige færre, men bare sæt os, og så får vi bare en hyggelig snak og chiller lidt. Jeg overvejer lidt at måske lave en IRL-stream derfra. Jeg ved ikke helt, om jeg har data nok til det, om jeg har mulighed nok til det. Hvis jeg finder ud af et eller andet, så vil jeg gerne. Men jeg tager en bærbar med, så jeg i hvert fald har noget at redigere på. Men så derfor vil der ikke komme, jeg tror, jeg vil bruge det her web. Jeg bruger det stadig som webcam til min stream. Så derfor bliver der lidt problemer med vlogging og video og sådan noget. Så jeg tror ikke, der kommer så mange videoer ud i fremtiden. Men I ved hvorfor, og det er fordi, jeg ikke har et kamera. Og jeg har det her, men det skal jeg bruge til streaming, ikke også? Det skal jeg bruge til streaming, fordi quality streaming, det er nice. Og derudover, så regner jeg også med at tage til GG Festival. Jeg ved det ikke helt nu,
Jeg er ikke sikker på det nu. Jeg regner med at tage over og besøge det. Jeg skal lige finde ud af det, men jeg tager nok over og besøge det. Så hvis der er nogen af jer, der kommer der, så kan I måske forvente, at jeg kommer. Det er ikke helt sikkert endnu. Jeg skal også bestille nogle flybilletter til det, for jeg gider ikke tage toget over. Jeg tror, at flybilletter koster sådan 600 kroner i alt, så det er ikke så meget igen. Det er jo fordi for en enkelt weekend er det måske, men det overvejer jeg lidt. Og så, jeg tror faktisk, der var en sidste ting, jeg skulle over i København. Men ej, det ved jeg i hvert fald ikke. Jeg har også planlagt en masse fedt i sommerferien med nogle andre YouTubers. Blandt andet med nogle Splay-YouTubers. Splayjacks, hvad fanden? Ja, det er ikke alle for Splay, der er slemme, drenge. Rul nu. Men i hvert fald, jeg har planlagt at lave noget med nogle andre YouTubers, nogle nordjyder. Har jeg planlagt at lave noget med i ferien, så det skal vi også finde ud af, og det kan jeg godt sige her. Det skal der lægges arbejde i. Der kommer måske lidt mindre streams af den grund, men det bliver fucking fedt. Og det skal I helt klart glæde jer til, når det engang kommer ud. Så, og det sidste. Jeg har godt nok ikke noget fysisk kort at vise, så jeg endte med at tegne det inde på min Instagram. Men jeg skal til Guldtuben. Og så sidder jeg nok og tænker, Jax, Guldtuben. Hvad fanden, det skulle da sådan noget rigt noget, det gider du sgu da ikke med til. Jo, for det er jo hygge nok, ikke også? Jeg ved godt, at Guldtuben, det er, hvad det er, ikke også? Men det er mere for at komme derover, møde nogle andre creators og sådan noget, fordi det er jo ikke alle, du splater helt vores. Men så har jeg tænkt mig, og så tager derover. Og for jeres skyld, så skal jeg nok have et lille opfald på, når det er. Så, men i hvert fald, jeg regner også med at tage til Guldtuben, så jeg ved ikke, er det kun en splay-ting at sige, at man skal til at købe billetter eller andet? Jeg tror, det er den der Royal Arena, så jeg kommer til at gå på den røde løber. Og jeg mener, jeg tager derhen med Marcus HD, der jeg regner, at vi er med at tage til Randers, og så tager jeg så afsted derhen. Eller så tager jeg flyet her fra Aalborg. Mine forældre, de er ikke så begejstrede med, at jeg kører med folk, de ikke kender, så derfor skal jeg nok til flyet. Men det er fordi, lov til at betale for, fordi hvis det er dem, der lige skal kokblokke en fed, hygget drengerøvstur, så er det sådan der. Men jeg regner med, og jeg kan tage en ven med, så jeg regner med at tage Kruse med. Det er planen. Han skal ikke snydes. Kruse, han vil nok rimelig grine med til Guldtuben. Men jeg tror faktisk sidste år, han kom hen til sådan, der var på YouTubers, han kom hen til, så vidste han ikke, hvem de var. Det vil jeg fandme godt have set, for jeg har lidt på fornemmelsen nogle af de der YouTubers, der lige, de bliver sgu lidt bimsoven i hovedet, og folk de ikke ved, hvem det er til en af de største arrangementer inden for YouTube. Så det er sjovt. Men i hvert fald, guys. Jeg håber ikke, der var noget, jeg glemte i den her video. Jeg har ikke skrevet noget ned. Det burde jeg nok have gjort. Men i hvert fald, jeg får nyt kamera. Det er et Panasonic G80. Og så tænker jeg, GH5, GH4. Hvorfor købte du ikke det? Det er fordi, det har lidt dårligere lowlight, mener jeg. Og så GH5, det er også en rimelig fucking mange tak dyre. Så GH4, det har lidt dårligere lowlight, end det, jeg har købt. Samt det dyre, og det ældre. Så jeg tror, jeg bliver fint tilfreds med det, jeg har fået. Det skulle næsten være det samme kvalitet som det gamle jeg havde. Det går op til 4K. Der kommer wide angle vlog, så det bliver fucking nice. Så kan man bare lave fucking meget på vloggen og sådan noget, så det bliver fucking nice. Men i hvert fald, hvis I godt kunne lide den video, så må I meget gerne smide et like. Og så skriv lige en kommentar, om det er, at vi ses til Guldtuben, fordi det bliver sgu sell out. Ved du hvad? Skriv ned i kommentarfeltet, hvis vi ses på strøget den 21. For det kunne være fucking fedt at møde en masse af jer der. Så køb på meetup og sådan noget på strøget. Den 21. De åbner op klokken 4 derhen. Vi regner nok med at sidde der. Vi ankommer til København Lufthavn ved 9-tiden. Så vi regner med at tage derhen ved 1-2-tiden eller et eller andet. Så 10-tiden. 11-tiden. Vi tager direkte fra Lufthavn og sover og så kamperer. Vi skal bare lige finde nogle stole og sådan noget. Så husk nu at skrive ned i kommentarfeltet, hvor man kan få det. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej. By the way, jeg optager lige det her dagen efter, fordi jeg har lige været op til engelsk eksamen. Jeg fik 7, så det er nice. Men jeg glemte sgu ikke noget. Og jeg skal flytte. Ses næste gang.